Hej alle sammen, og dejligt at se jer. Jeg har fået lov til at være her i dag og fortælle jer, hvordan det er at arbejde som bygningsingeniør. Og min baggrund, jamen, som der lige blev fortalt, så ligger min bag. Er det bedre? Lidt bedre? Okay. Nå, min baggrund er, som benævnt, så har jeg læst her på DTU, jeg har læst byggeteknologi, både som bachelor og efterfølgende som en kandidat. I dag der arbejder jeg ude hos Mo, som ligger i Buddinge, og der har jeg arbejdet lige siden jeg blev færdig her på DTU i 2015. Jeg sidder gerne med de arbejdsområder, som vi kalder konstruktionsdesign og projektering, dimensionering og opfølgning og tilsyn. Og det betyder egentlig, at jeg er med i hele processen fra vi starter med at få en idé ind, altså idéfasen om, hvordan en bygning skal se ud, og så i løbet af hele processen om at finde ud af, hvordan vi rent faktisk udformer bygningen, og så videre til bygningen bliver bygget, og der opstår spørgsmål ude på pladsen, og den opfølgning, der ligger i den proces. I sidder helt sikkert med en masse spørgsmål omkring, hvad I skal vælge studie, og hvad de forskellige studier indebærer, og det er helt sikkert derfor, jeg sidder der i dag. Og nogle af de spørgsmål, som jeg selv sad med dengang, jeg var i jeres situation, er nogle af dem, jeg har taget med her i dag. Og et af dem, det var faktisk i forhold til retningen som bygningsingeniør, det her med, at man skal være på byggeplads hele tiden. Fordi det var bestemt ikke lige mig, det tænkte jeg, det skal jeg bare ikke. Men omvendt, så tænkte jeg, at jeg gider heller ikke sidde på kontor hele tiden. Det ville også blive lidt for kedeligt. Så tænkte jeg, er det bare kedeligt? Er det bare det? Er det det, jeg skal sidde og regne og regne og regne, og så er det bare det? Eller er det vildt svære beregninger? Kan jeg overhovedet finde ud af det her? Er det bare sådan vildt kompliceret? En anden ting, jeg var bange for, det var de der kollegaer. Jeg forestillede mig bare, at hvis man skulle sidde som ingeniør, eller og I også bygningsingeniør, at alle de der kollegaer, det var sådan nogle af de der gamle, grå, tørre mænd, der bare sad, og jeg tænkte, der passer jeg slet ikke ind. Er det virkelig sådan, det er? Eller er det faktisk for piger? Er det noget, jeg kan være en del af? Og så sidst, så var jeg også sådan lidt, jamen, er det overhovedet sådan, jeg kan få et job bagefter? Fordi det var jeg måske også lidt interesseret i, jeg gad faktisk ikke bruge 5 år, eller hvor lang tid jeg nu skulle bruge, og så komme ud til et sted, hvor jeg slet ikke kunne få et job. Så det er nogle af de spørgsmål, jeg sad med, og måske også nogle af dem, som I sidder med. Og jeg håber lidt, at I i løbet af sådan den næste halve times tid vil få et indblik i, og et svar på nogle af de her spørgsmål. Og ellers, hvis I har nogle andre, så kan vi tage dem til sidst, og så vil jeg prøve at svare på dem, så godt jeg overhovedet kan. Først så vil jeg fortælle jer lidt om Mo, som er den virksomhed, jeg sidder i. Vi ligger, som sagt, ude i Buddinge. Vi er et rådgivende ingeniørvirksomhed. Vi har lige over 700 medarbejdere, og vi bliver hele tiden flere. Vi har 85 års erfaring. Vi har 6 kontorer i Danmark, fordelt sådan rundt i hele Danmark. Og så derudover har vi et datterselskab i Norge og et datterselskab i Manila. Det er ligesom mit udgangspunkt. Og det vi laver i Mo, det er, vi laver det, vi kalder byggeri og energi og industri og infrastruktur. Og hvad betyder så det? Jamen, vi laver boliger, som I kan se op der. Vi laver boliger, vi laver broer, vi laver kulturbyggerier. Her har vi, hvad hedder det, Den Blå Planet, og vi laver alt muligt inden for transport og alle mulige andre ting. Og det er meget fint alle sammen, og der er nogle fine billeder her. Men jeg føler ikke rigtigt, det forklarer hverken jer eller mig, dengang jeg var i jeres situation, hvad det rent faktisk er. Så jeg har lavet den her rigtig, rigtig flotte tegning. Jeg synes selv, den er rigtig fin. Den viser et hus her, helt almindeligt. Den viser alle de ting, som vi sørger for i forbindelse med det her hus. Vi sørger for konstruktionen heroppe, der har vi taget. Det er meget det, som jeg sidder med. Så har jeg en hel masse super dejlige og flinke kollegaer, som sidder og sørger for, at der er el, så vi kan få lys. Jeg sidder med en masse, der kigger på ventilation, så vi har frisk luft. Jeg har en masse, der sørger for, at vi har både varmt vand til, så vi kan komme i bad. Og kollegaer, der sidder og sørger for, at vi har afløb, så vi kan få kloakker, så vi kan få afløbet alt det her fra toiletter, og hvor vi ellers har osv. Vi har varmt og koldt vand, der kører hernede. Derudover så har jeg også en masse kollegaer, som sidder og kigger på alt det her uden for bygningen.
Fordi det er ikke nok med, at vi bare skal have en bygning, og vi skal have nogle forbindelser under, altså nede i jorden til bygningen. Vi skal også have forbindelser mellem alle de her forskellige bygninger. Så vi sidder også og kigger på den offentlige transport. Vi kigger på de veje, som det alle sammen kører til. Vi kigger på cykler og cykeltrafik og planlægning af al den her logistik, der ligger omkring det. Så der er rigtig, rigtig mange aspekter i det her med at være bygningsingeniør. Og alle de kollegaer, der sidder og laver alle de her mange forskellige ting, de har alle sammen en baggrund i det at være bygningsingeniør. Så man kan dreje den i lige præcis den retning, som man synes, man vil. Og det kan være, at man også starter på studiet med en idé, men så finder man ud af undervejs, at man vil faktisk hellere noget andet. Det kan også være, at man starter, eller man bliver uddannet i en retning, men så har man arbejdet et par år, og så finder man ud af, at man vil faktisk hellere dreje den lidt over i noget andet. Og det kan heldigvis sagtens lade sig gøre. Så har jeg en lille fortælling om, hvordan man bygger et hus. Sådan, hvordan vi gør det helt grundlæggende. Og det, der egentlig sker, det er, at der kommer en eller anden pengemand. Han har en idé om, at han gerne vil bygge et hus. Derefter så tager han kontakt til ingeniører, arkitekter. Og i fællesskab så sidder ingeniørerne og arkitekterne sammen og finder ud af, hvordan skal den her bygning skrues sammen. Hvordan skal den se ud, og hvordan laver vi den. Og det er det her, som jeg omtalte tidligere, der hedder konstruktionsdesign. Så er vi måske ud af med en bygning, der er lidt mere fancy end den, som bygherren sad og tænkte på i sin tid og havde en idé om. Oftest bliver han jo så glad for det, vi kommer frem med, fordi der er lidt mere kreativitet bagved. Det er jo heldigvis det, som arkitekterne er rigtig gode til at bidrage med. Og så til sidst, efter vi har siddet som ingeniører og lavet en masse tegninger og beskrivelser af, hvordan det skal se ud, så kommer tegningerne ud på byggepladsen, og så står håndværkerne og bygger det. Det er meget forsimplet, den her måde, det foregår på, men det er sådan set hele processen. Og som ingeniør, der sidder man der med hele vejen fra idéfasen, og så i løbet af alle de her beregninger af, hvordan man laver det, og så hen til hele opførselen. Og det er det, jeg synes har været rigtig, rigtig, rigtig spændende, det der med, at jeg kunne sidde med idéen på tegnebrættet, og så kunne jeg følge processen hele vejen. Og jeg har, altså, så kan jeg gå ud efterfølgende og se bygninger, der faktisk står derude. Det synes jeg er sindssygt spændende. Mine typiske arbejdsopgaver, jamen det vil jo så være den her koordinering, der er imellem både jeg selv og min kollega er inde på kontoret, inden for alle de her forskellige fag. Nogen, der sidder med el, og nogen, der sidder med VVS, og nogen, der sidder med anlæg, og så mig selv, der sidder, der sidder med konstruktionerne. Derudover så er der jo også, ud fra hvad I måske kunne forstå af det her foregående, at der er også en masse kontakt med arkitekterne for at finde ud af, hvordan det skal se ud, men der er også en masse kontakt med de håndværkere, der rent faktisk skal bygge det i sidste ende. Så hele vejen så skal man snakke med andre fagområder på kryds og tværs. Så der er en rigtig, rigtig stor mængde af koordinering og kommunikation på tværs. Og det har jeg brugt en del tid på, både sådan for at komme ud og finde ud af, hvordan man gør det, men også for at sørge for, at de bygninger, vi faktisk får lavet, de opfylder alle de krav på alle leder, som de skal. En anden typisk opgave, det er det her med at sidde og projektere. Det vil sige, det er den fase, hvor vi rent faktisk finder ud af, hvordan bygningen skal se ud. Det er der, vi finder ud af, at vi har nogle tegninger fra arkitekten, vi har nogle idéer om, hvordan den skal laves, men det er der, hvor vi rent faktisk sidder og regner på, hvor har vi behov for vægge, hvor har vi behov for søjler, hvor store skal bjælkerne være, og hvordan skal alt det her skrues sammen. Der sidder vi rigtig meget og bruger det, at vi kigger i sådan nogle 3D-beregningsprogrammer. Så vi kigger på, hvordan bygningen skrues sammen. Vi kan zoome ind og ud, og vi kan dreje den rundt og kigge på den ene side og på den anden side. Og vi kan zoome ind og kigge på sådan nogle små områder og finde ud af, hvordan laver vi detaljerne. Altså det vil sige, hvordan samler vi bygningen, når vi har alle de her forskellige byggeklodser. Ikke? Altså vi har en væg, og vi har et dæk, og de her to ting skal altså sættes sammen på en eller anden måde. Så alle de ting kan vi også beskæftige os med. Vi sidder også og laver nogle beregninger. Jeg har taget et billede med her af en af væggene i det her byggeri, som I nok kan se, så er der rimelig mange dørhuller her i. Og det jeg så kigget på, det er, at jeg har sat nogle kræfter på over til jeres venstre side. Der kan I se vinden, der virker
den ene vej, og så modsat i den anden side, der virker vinden den anden vej. Det, der er vigtigt, når man kigger på sådan en bygning, det er det her med at sørge for, at bygningen ikke vælter. Det er der jo ikke nogen af os, der er interesseret i. Og det er så noget af det, jeg har været inde og kigge på i det her tilfælde, og kan se, hvordan kraften, den sådan ligesom der, hvor den bliver mørkere og mørkere, altså mere og mere rød, det er der, hvor kraften og vægten af bygningen, den sådan ligesom bliver samlet og bliver trykket ned. Så i det her tilfælde over til venstre, der bliver kraften sådan presset ud, helt ud. Og tilsvarende i den anden side, fordi vinden jo selvfølgelig virker den anden vej, så bliver den presset over den anden side. Så der er sådan rigtig mange beregninger og rigtig mange aspekter, man skal ind og tænke på der. Og heldigvis så har vi de her computerprogrammer, for havde jeg skulle sidde og regne det der i hånden, så har det været rigtig, rigtig, rigtig besværligt. Når bygningen så er regnet, og vi har tegnet op, hvordan den skal se ud, og har sendt tegningerne ud, og de står ude på pladsen og er ved at bygge det, så vil der jo helt naturligt opstå nogle spørgsmål en gang imellem. Det kan også være, at der sker en fejl af den ene eller anden grund, som vi skal ud og rette op på, og det kan jo være, altså vi er jo alle sammen mennesker, så det kan være alle mulige former for fejl, der sker. Det her tilfælde, der har jeg kigget på det, vi kalder en opstald, det vil sige, at vi kigger ind på bygningen. I kan se, at vi har kælderen og stuen og første sal og så videre deroppe af. Det jeg så oplevede, da jeg var ude på pladsen, det var, at i forhold til det lille bitte hjørne dernede, og det er jo der, vi har lavet de her detaljer af, at vi skulle samle tingene. Her der skal vi have samlet, vi har gulvet hernede, og så har vi væggen op der. Og den lille bitte samling, der ligger dernede, der havde vi sådan en fin detalje, der så sådan her ud. Det I ser, når I kigger herop på, der vil I se sådan helt forsimplet, at vi har gulvet, der ligger her, og så har vi væggen, der står oppe i der. Og det, I kan se, der er sådan en lille udhak ned i gulvet, som væggen står nede i. Så det, der egentlig sker, det er, at væggen den er fastholdt. Den kan ikke rigtig flytte sig hverken den ene eller den anden vej. Problemet, der så opstod herude, det var, at den væg, der var blevet lavet, den var blevet lavet for kort. Ude på pladsen, så tænker de, vi kan da rigtig fint bare fylde noget beton derned i, og så er den lukket, og så ser alt godt ud. Problemet er bare, at jeg kan med min uddannelse i baggrunden, så kan jeg stå her og se på det her og sige, at det der vil bare betyde, at væggen den flytter sig. Og det tænker jeg, det er der ikke rigtig nogen af os, der er interesseret i. Hvis I lige sidder og tænker lidt om, hvad kan man gøre ved det her? Der er mange muligheder, og det vi endte med at gøre, det var, at vi endte med at sætte sådan to klodser, eller hvad man skal sige, på hver sin side, for igen at sørge for, at væggen den ikke kunne flytte sig. Så det er også nogle af de ting, som jeg sidder og laver, og det, som det så resulterede i, det var, at jeg lavede den her detalje, som jeg sendte ud på pladsen. Så det var sådan en håndtegning, for det skulle gå hurtigt, så jeg måtte skynde mig at tegne det i hånden og sende afsted og sige, det er sådan her, det skal laves. Så det er også en del af det, det er at tage de der problemstillinger og så komme og finde på den der løsning. Og alt det her med at være ingeniør, det handler meget om det der med at se nogle problemer og så finde løsningen. Og det er jo også noget af det, der har gjort, at jeg synes, det har været vanvittigt spændende. Mit første projekt, det var rigtig, rigtig spændende, da jeg stod og var færdiguddannet og kom ud og startede herude i Mo og blev sat ved siden af en rigtig flink kollega, og han satte mig ind i, hvad det var, vi skulle lave, og vi skulle så lave det her projekt for Harbo. Harbo-bryggeriet har I helt sikkert alle sammen hørt om. De har hovedsædet nede i Skelskør, hvor deres bryggeri ligger, og der kunne de godt tænke sig at få lavet sådan et besøgscenter, eller et velkomstområde. Så når folk kom på besøg, så var der sådan lidt mere indbydende, i stedet for det var de her kolde fabrikker. Og det var vi en del af. De ligger lige ud til vandet, så det ser jo rigtig, rigtig fint ud. Arkitekten havde en idé om, at de gerne ville have de her store vinduespartier, så man rigtig kunne se ud til vandet og kunne nyde det her fine, fine udsigt, der var. Derudover ville de gerne have det her tag, som I kan se heroppe. De ville gerne have, at taget det sådan ligesom bugtede sig op og ned og op og ned. Samtidig ville de gerne have, at det sådan var lidt liv i det, så de ville gerne have, at taget det strak sig langt ud over selve bygningen. Hvis I forestiller jer, at der kommer et rigtig, rigtig kraftigt vindpust ude fra havet og ind under det her tag, så kommer der et kæmpe sug opad. Det, der så ligger som vores opgave, det er at sørge for, at taget bliver liggende. Så der ligger en stor beregning af en stålkonstruktion inde bagved,
Så det var noget af det, jeg sad og beskæftigede mig med på det her første projekt. Jeg kiggede på, hvordan den skulle udformes, hvor langt der skulle være imellem alle de her bjælker, der ligger på kryds og tværs, for at sørge for, at vi havde styrke nok. Her der ser jeg så et billede af stålkonstruktionen, der rent faktisk står ude på stedet, og som jo er hele det her skelet, der ligger inde i bygningen. Og endelig, så kan vi se, at det rent faktisk er blevet til noget. Der ligger derude, sådan som arkitekten havde en idé om. Så det her med, at man ligesom får den her problemstilling omkring en eller anden, i det her tilfælde, sjov geometri, og så skulle finde ud af, hvordan man løser den her. Og det her med at skulle regne på alt det, der ligger indeni, det synes jeg er rigtig sjovt. Samme projekt, der var også en anden spændende ting. Arkitekten havde en vision om, at der skulle placeres de her både inde i velkomstområdet. Harbo har i mange år haft en spontanaftale i forhold til de kongelige både. Og hele det her samspil mellem vandet og den her aftale med de kongelige både og sådan nogle ting, det var rigtig interessant for arkitekten at få det fremvist. Her der ser jeg så bådene, der rent faktisk ligger der i dag. Jeg synes, det ser rigtig, rigtig fint ud. Det, der bare er med den her, med de her både, er, som I kan se på det forreste billede, den ene båd, den ligger sådan helt sunket ned, som om den rent faktisk sejler på gulvet. Den anden, den er sådan hævet op. Sådan nogle både, de er ret tunge. Så både det der med, at man skal kunne klare alt den her vægt, der kommer fra sådan en båd, og så hele det her med, at den anden, den faktisk skulle ligne, at den sejlede på gulvet. Jeg tænkte, det kan da ikke være særlig svært. Den der båd, den må da kunne laves, så den har en flad bund, vi skærer den over. Hvor svært kan det være? Og så sætter vi den bare oven på gulvet. Der blev jeg en smule snydt. Fordi som I kan se på den bagerste båd, så jeg er ikke sådan super sejlkyndig eller noget, men der er sådan her køl nedunder, og den kan man ikke bare skære af. Det var jo det, jeg troede. Men det kan man altså ikke. Så det, vi blev nødt til, det var, vi blev nødt til at lave det her kæmpe hul ned i gulvet. Stort hul. Og så måtte vi sætte båden derned i. Vi troede bare, man kunne skære den af, men så var der heldigvis nogen, der fortalte os, at det kunne man ikke. Havde vi gjort det, så var der ikke gået ret lang tid, og så var båden begyndt at gå i stykker. Så nu måtte vi lave, i stedet for måtte vi lave det her store, store hul ned i, og så lave et stativ, som båden kunne stå i, for at de kunne få båden til at sejle på gulvet. Et andet projekt, som jeg faktisk sidder med i dag, det er et projekt her på DTU. Det ligger sådan lige over i den kvadrant, de har derovre, så hvis I skulle have lyst til at gå en tur bagefter, så vil I se en stor gul byggekran, og det er den, der er ved at bygge den her bygning. Det her, det er en plan, der viser kælderen. Det er bare sådan lige for, så har jeg sat nogle mål på, så I kan se, hvor stor den er. Men det, der var rigtig, rigtig spændende ved det her projekt, det er, at DTU ønskede, at der skulle være en hel masse måleudstyr, og nogle laboratorier og nogle forsøgsfaciliteter i den her kælder. Og det er ikke bare sådan nogle almindelige måleudstyr, som når I står i det lokale fysiklokale og laver et eller andet mindre forsøg. Det her, det er sådan noget måleudstyr, der har nogle rigtig, rigtig høje krav til, hvad der må være af vibrationer i gulvet. Og lige nu så sidder I alle sammen her og tænker, okay, jamen, der er der ikke nogen vibrationer at mærke, men det er der altså. Vi havde en mand ude, efter vi havde gravet ud i jorden, så havde vi en mand ude og lave nogle målinger af alle de her vibrationer. Det han kunne komme tilbage og fortælle med alle de her målinger, det var, at han kunne faktisk se på målingerne, hvornår bussen kørte forbi på vejen lige udenfor. Så alle de her mikroskopiske målinger, som vi ikke til daglig går og mærker, dem kan alt det her måleudstyr godt registrere, og det kan påvirke alle de målinger, de skal lave. Så vi var nødt til at gøre et eller andet tiltag. Det skulle vi gøre i alle de her markerede områder. Der skulle vi gøre et tiltag for, at man ikke kunne mærke de her vibrationer.
Så normalt, når vi laver et gulv, så laver vi det måske i sådan en højde her. Sådan helt almindeligt. I de områder der er vi nødt til at lave sådan nogle kæmpe nogen, for at sørge for, at alle de her vibrationer, de ikke kunne komme ind i bygningen. Vi blev derudover også nødt til at sådan faktisk lave de der kæmpe gulvopbygninger, sådan helt alene, så de faktisk slet ikke rørte med vægge eller noget som helst andet. Fordi ellers så kunne alle vibrationerne, som er nu her, hvor jeg står og snakker, så kommer der også vibrationer. Men alle de her vibrationer ligger, de måtte ikke komme ned i den gulvbygning, lige der, hvor de der instrumenter skulle stå. En anden ting, det var, at i det område, I ser oppe i hjørnet heroppe, i de to rum der, der skulle stå sådan nogle kæmpe og vildt stærke røntgenmålere. Og normalt så, når vi hører om sådan noget røntgenudstyr, så er det det, vi oplever, når vi har brækket benet og kommer ned og får taget et røntgenbillede. De her, de er så vanvittigt kraftige, at hvis man kommer ind foran, så siges det, så har man det vist ikke særlig godt bagefter. Vi blev nødt til at lave, i modsætning til de der normale vægge, vi har, så blev vi nødt til at lave sådan nogle kæmpe vægge for at stoppe alle de her stråler, der kommer fra røntgenmaskinen, så de ikke kommer ud. Ikke kommer ud i jorden, ikke kommer ud til nabolokalerne, ikke kommer op i huset og ikke kommer ned. Kæmpe vægge. Det her det er et billede ud fra den plads, som jeg snakkede om lige heroppe, hvor de rent faktisk var ved at lave de her kæmpe vægge. Ofte, når vi bygger, så bliver vægge og dæk og sådan noget, de bliver lavet på en fabrik. Og så bliver de transporteret ud og kommer som sådan færdigt element. Her der byggede de dem ud på pladsen og sat en masse armering i. Det her, det er de her kæmpe vægge, efter de er blevet støbt. Hvis I kigger heroppe i toppen, så kan I se de bøjler, der ligger deroppe. De bøjler, de angiver det der gulv, der skulle ligge ovenpå, som også bare var sådan et gulvdæk, for at sørge for, at alle de der stråler ikke kom ud i bygningen. Så det var en rigtig, rigtig spændende opgave, det her med at skulle sidde og finde ud af, hvordan vi forhindrer det. Så det var bare nogle kæmpe konstruktioner, vi havde fat i her. Så det her er bare nogle eksempler på nogle af de projekter, jeg har lavet i den tid, jeg har været færdig. Og nu vil jeg lige hive de her spørgsmål frem, jeg sad med i starten, og ligesom prøve sådan at samle lidt op på dem. Jeg snakkede om det her med at være på byggeplads hele tiden. Og jo, jeg har været på byggeplads, og heldigvis for det, fordi det viser sig faktisk, det er vildt spændende. Jeg sidder også hjemme på kontoret. Jeg går også til møder, og heldigvis så kan jeg være med til at påvirke, hvor meget jeg er på byggepladsen, hvor meget jeg er på kontoret, og hvor meget jeg er til møder. Jeg har kollegaer, der sidder ude på byggepladsen hele tiden. De er måske kun tilbage på kontoret en enkelt dag eller en halv dag om ugen. Og så har jeg andre, der nærmest aldrig er på byggeplads. Jeg har nogen, der tit og ofte sidder til møder ude i byen. Jeg har kollegaer, der har været ude i udlandet af den ene eller anden årsag. Vi havde som sagt datterselskaber i både Norge og i Manila. Så der er rig mulighed for at gøre det, man gerne vil, og tilpasse det, som man gerne vil. Er det også for piger? Ja, meget simpelt. Det er det. Både for de piger, der sidder her og tænker, er det også for mig? Ja, det er det. Også for alle de drenge, der sidder og tænker, er der overhovedet nogen piger, eller er det kun mig alene og alle de andre drenge? Der er også piger. Det er en god blanding, heldigvis. Er det kun gamle og kedelige kollegaer? Nej, endelig ikke. Tværtimod, jeg synes, det er sådan skønne kollegaer, og heldigvis så har jeg fået sådan nogle dejlige kollegaer, at de også er blevet nogle af mine rigtig, rigtig gode og nære venner. Der er alle typer. Der er både de gamle og meget erfarne, og der er de unge, og selvfølgelig alle de nyuddannede. Og vi har det hele, ligesom i alle andre brancher. Så det vil jeg på ingen måde sige. Det her med, om det er meget svære beregninger. Hvis I så nogle af beregningerne lige nu, så ville I nok tænke, at det var det. Men heldigvis er det jo noget af det, man lærer på studiet. Det er jo derfor, I vælger eventuelt at komme herud og læse. Derudover så har vi jo nogle computerprogrammer, der kan hjælpe os med nogle af de her meget komplekse og svære ting. Så der er et tilpas med udfordring, men også hjælp at hente.
Bliver det kedeligt i længden? Jeg har på ingen måde oplevet. Jeg synes, det er så sjovt og så spændende, og jeg har på intet tidspunkt fortrudt mit valg. Jeg er meget, meget glad hele vejen igennem studiet, og nu her i mit arbejde også. Hvert eneste projekt har noget nyt og noget spændende at bidrage med. Om det så er de her kæmpe vægge, eller et stort hul ned til at bære en båd, der skal ligge inde i bygningen, eller hvad det nu er. Der er altid et eller andet, som skiller sig ud, og en eller anden udfordring. Det er så spændende hver eneste gang, og jeg glæder mig til at komme på arbejde hver dag, heldigvis. Kan jeg få job bagefter? Altså, der er få ledige og stor efterspørgsel, så må det ikke, at det skulle kunne lade sig gøre for alle sammen. Er der nogen af jer, der nu sidder med nogle andre spørgsmål end det her, eller noget uddybende, eller et eller andet, så ræk hånden op. Jeg vil meget gerne svare på alt, hvad I skulle sidde med. Ja? Der er både civilingeniører, der er også diplomingeniører. Vi sidder også og arbejder meget sammen med konstruktører og tekniske tegnere, så det er meget blandet. Så der er det hele. Andre spørgsmål? Behøver ikke holde jer tilbage. Der er et hernede bagved. Undskyld. I bund og grund er der sådan set ikke nogen forskel. Der er forskel i den baggrund, vi har, og det vil sige, at der er også forskel på, hvordan vi griber tingene an. Der er måske lidt forskel i, hvordan vi håndterer en opgave, og hvilke opgaver vi får som de første, men i bund og grund er der ikke nogen forskel. Så valget mellem civil og diplom handler også meget om, hvad man er til. Altså den civile er måske mere teoretisk, hvor diplomen er lidt mere praktisk, i og med at man også kommer ud i praktik. Men arbejdsopgaven i sidste ende er det samme. Ja? Hvad var det, der fik dig overbevist om, at det var lige præcis det, du gerne ville? Jamen det sjove var faktisk, at da jeg sad og kiggede rundt, og jeg var ret sikker på, at jeg skulle på DTU, så kiggede jeg på de forskellige uddannelser her på DTU, og sorterede faktisk bygningsingeniøren fra til at starte med, fordi jeg tænkte, det der med byggepladser og sådan noget, det var bare ikke mig. Så kiggede jeg lidt videre, og så faldt jeg helt tilfældigvis over kandidaten som bygningsdesign. Tænkte, det var da egentlig meget spændende. Så kiggede jeg lidt videre, så kom jeg tilbage til den der byggeteknologi, og så fandt jeg ud af, at måske var det ikke, som jeg lige troede. Så det var egentlig bare en undersøgelse, hvor jeg kiggede rundt og så prøvede at finde ud af, hvad jeg kunne se mig selv som. Og så har jeg hele vejen igennem studiet, jeg har valgt ud fra, hvad jeg synes, der lød spændende. Det har ligesom været mit udgangspunkt. Lyder det spændende? Det gør det. Jamen, så er det det, jeg gør. Det har været min tilgangsvinkel hele vejen. Ja? Var det jeres kontor, vi så der på billedet? Ja. Det er det, det ligger ude i Budingen, og det har vi også selv været med til at projektere hele vejen igennem. Tit og ofte så er det jo sådan, at man leger sig ind et eller andet sted, men så her heldigvis så havde vi en bygherre, som på forhånd godt vidste, at vi skulle ind og flytte ind der, og så fik vi lov til at være med til at projektere det. Så det er jo rigtig spændende at have lov til selv at sidde og have været med hele vejen. Det blev så bygget, inden jeg startede derude, men jeg boede selv i nærheden, så jeg kunne følge byggeriet hele vejen. Så det var meget sjovt. Ja? Nogen anden? Ja? Da I byggede det der parbo, ja. Hvordan startede processen så? Så hvor meget sad jeg regnede, og hvor meget skulle I sidde og altså til at starte med, så fungerer tingene jo rigtig meget sådan, at, eller tit og ofte, som sådan, at der kommer sådan et eller andet en konkurrence ud. Altså i det her tilfælde, Harbo melder ud, at de gerne vil have bygget det her besøgscenter, og så går man ligesom sammen tit og ofte i nogle hold, nogle arkitekter og nogle ingeniører, eventuelt også et entreprenørfirma, og så kommer man med en masse idéer. Man sådan overordnet, der laver man ikke så mange beregninger, der sidder man mere sådan og kigger på, hvad kan lade sig gøre, hvad kan ikke lade sig gøre, tegner nogle tegninger og melder ud, og så ender man med at komme med sådan et eller andet helt overordnet med nogle skitser,
ikke sådan nogle endelige, vildt flotte billeder, men nogle skitser af, hvordan man forestiller sig, det skal se ud. Man har måske lavet sådan nogle meget simple beregninger på, sådan, hvad tror vi? Tror vi, det her kan lade sig gøre, eller tror vi ikke, det kan lade sig gøre? Og når man så derefter ligesom vinder den her konkurrence, så er det, at man så begynder at regne lidt nærmere. Og man bliver tit og ofte delt ind i nogle faser, så man starter sådan på nogle mere overordnede planer, og så går man mere og mere og mere i detaljen i løbet af processen. Så det starter sådan set bare med nogle idéer og knap så mange beregninger. Så kan jeg lige tilføje, at det betyder så også, at til at starte med den der konkurrencefase, så sidder man heller ikke helt så mange på projekterne. Men så løbende, når man sådan ligesom begynder at skal regne nærmere og mere detaljen, så mander man op, så kommer der flere på. Ikke? Så det er jo ikke nødvendigvis alle, der ligesom sidder med i den første fase. Det kan også være, at man først kommer til senere. Andre spørgsmål?